Hej. Inden videoen starter, så vil jeg godt lige sige, at det er lang tid siden, at vi har uploadet noget på kanalen, men det er simpelthen fordi vi ikke har haft tid og sådan noget. Jeg ved godt, det lyder dumt, men I skal i hvert fald nyde videoen. Her kommer den. Hej alle sammen, og velkommen til den her beta opdatering episode. Yes. Ja, sidste episode, der kan jeg gå her næste stykke. Der var vi oppe og hugge lidt flere træer og bygget det her. Yay. Træer. Og i den der episode, der skal I hen og se vores gamle hus. Yes, og så vil jeg godt lige undskylde en gang til. Fordi, ja, nu fandt jeg så ud af, at i stedet for at have optaget sidste episode, hvilket jeg troede, jeg gjorde, så jeg lignede en idiot egentlig. Der havde den så optaget Skype. National mistake. Så jeg fik bare sådan 4.000 Skype-billeder. Eller videoer. Som var 2 sekunder. Og det var pisse irriterende jo. Men nu er jeg sikker på, at jeg filmer on-tune, for det kan man se lige nede i hjørnet. Det kunne jeg ikke før, men det troede jeg kunne. Okay, så. Ja, jeg er herovre. Ja, YOLO. Okay. Nå, skal vi gå ud? Yes, undskyld for det. Og jeg har nok lignet en idiot, fordi jeg har sagt, at der kommer alt muligt op på skærmen og sådan noget. Og det gør der ikke, for de videoer har jeg ikke. Så yes. Men vi går bare i gang. Hvor vi skulle hen og se byen, eller vores gamle hus. Skulle vi? Nå ja. Ja, Jeg bygger lige nogle hurtige walls. Så holder jeg lige min bil herude. 2 sekunder. Holder på din bil her, så tager jeg også lige din med. Ja. Ej, vi kører bare den samme, det er lige var. Okay. Så den her, den er mega beautiful. Ja, jeg skal lige hen og se, om der er mere noget gas i dem her. Okay, jeg har 9 walls. Dem sætter jeg bare lige. Fuck, du har egentlig mange walls før. Hvad? Du havde egentlig mange walls. Nej. Ja, jeg er faktisk 18 pillars, hvis du mangler nogen. Nej, jeg mangler ikke. Jeg havde lige ikke flere frames, så jeg gad ikke til at lave den. Så kan vi bygge nogen på det store. Nej, timer igen. Den her gang var det heldigvis kun 2 sekunder eller sådan noget. Ja. Giv mig. Nej, det er... Yes, please. Hvordan? Ja. Det er fordi, der over i kanten, der er bug med det. Ja. Men væggen, de kan lige præcis være der. Så er der græs. Det er fandme. Nå, skal vi gøre? Fuck. Ja. Yeah. Fuck ja. Hvor holder bilen? Der. Herude foran det gamle hus. Eller det hus. Eller det. Fuck, jeg fik et chok. V2, skal jeg køre? Jo. Okay. Vent. Fuck, man, den hurtige. Jeg glemte lige mit våben. Den her halmbæl, gør, den kører bare hele tiden ind i. Jeg skal lige have mit våben. Så fuck det af. Det gør jeg ind i min. Fuck af. I can't get my asses. Fuck, hvor sjovt. Og blandt andet, der kommer også til Scope på lørdag eller søndag. Ja, det kommer der sikkert også. Der kommer masser lort. Ja. Det kan faktisk også godt være, at hvis vi kan få livestream til at køre. Ja. Det kunne faktisk være fedt. Så vi begge to livestreamer. Ja. Det kunne være fedt nok. Are you ready now? Hvad er det sikkert? Så dropper du det her. Er du sikker på, at du ikke kan det med kontrol og så? I can't. Alright. Are you ready now? Nice. Så sit kort. Ej, det behøver ikke engang det. Okay, jeg tror vi jeps. Godt. Nu skal vi ind og se, hvad jeg skal ramme. Fucking helmbælle. Hvad han?
kørt ind i en. Nå, nu skal vi hen og se vores gamle, grimme hus. Ja. Jeg ligger derhenne ved... Gør de der zombier ned her. Flækkes. Hvorfor kan vi Jeg ikke? er faktisk fuld i experience. Altså alle. Fuck, men jeg skulle da også have noget experience. Jeg ved, hvor mange jeg har. Jeg er 700. Oh shit, man. Det havde jeg også. Fuck, man. Og jeg mangler 2 i max med Mafman, Sneaky Biggie og Warriors. Og grunden til, at jeg ikke kørte de der zombier ned lige før, nu er det serien. Det var fordi man kan få experience for dem. Jeg gætter på, at de kommer lige om lidt. Nå, men det var vores allerførste hus. Ja. Fordi vi ikke vidste, at man kunne sætte platform sådan her. Ej, fanden det æder vores hus, gør. Det skal du rigtig gælde bare for sig med det hus, ja. Jamen, det er også vores chests, og der ligger stadig noget i. Fuck. Nå, det var kun lige 2. Hacha! Hvad fuck? Og jeg ramte dig rent faktisk. Ja. Jeg begyndte semester hos mig. Nå, men vi vidste ikke, man kunne sætte dem ved siden af hinanden, så vi troede kun, man kunne lave sådan et lille hus, og så lave mange hus. Men det har vi så Fuck mig her. Okay. Det var bare roligt. Det har vi så fundet ud af, at man godt kan nu. Det er stadig lidt lort. Ses. Jeg skal faktisk lige se, om jeg har noget liggende. Hvad fanden, så kører du bare. Ja. Der ligger en håndsav herinde, hvis du gerne vil have en. Jeg har allerede en. Nå, okay. Hvor kan vi hen nu? Jeg tjekker lige, om der er noget her, vi kan bruge. Ja. Så her der Var der ikke rock'n'roll. okay. Ja, vi kan. Uh, 16. Hvor er det sådan, der faktisk? Det var sådan en død zombie. Han kom ind i mig. Fuck. Hvor kan vi hen? Det ved jeg ikke. Skal vi bygge videre, eller hvad? Ej, nu skal vi lige have en sjov tur, jeg tænker lidt. Hvad skulle det være, vi lavede der? Det ved jeg sgu ikke. Looter. Får nogle flere experience. Okay, men jeg har fuld. Ja. Oh shit! Fuck, jeg skal finde det. Han går helt op i huset. Fuck, man. Der er i hvert fald ikke noget tale om war her. Ja. Some bitches, jo. Ja. Der er det en herhen. Det er fandme fucked. Schoolback. Og duct tape. Det var bare for mig i stedet, for det er for noget. Ja, jeg er ikke så for sådan, jeg skal fandme på så meget med armen. Men nu kunne vi ikke lige... Kunne vi ikke bare lige finde en generator? Ja, det kunne synes være mega dejligt. Jeg tror faktisk, jeg har en liggende. En generator. No shit. Vel? Hvad? Du fandt ikke lige en øl. Ja. Gjorde du? Mm. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg gjorde. Sure? Tror du ikke på mig? Det vil jeg godt se. Du sætter den ikke. Du skal ikke sætte den. Kom jeg lige til det. Du er så dum. Du ikke Nej, det har jeg ikke. Hvad vandt du? Så der der. Ja, sure lever. Jeg tager bare lidt mere. Fuck ja, der ligger en AK her. Vil du have en AK? Jeg har allerede en, når vi er i basen. Nå, okay. The bitch with the shield. In the base. Men jeg fandt lige sådan en magasin, jeg godt kan bruge. Til den der sniper her. Det er bare nice. Ikke noget med, at man lige præcis, hvis man laver en fejl her, så kan man godt falde ud. Jo. Ligger sgu da bolts. Min hånd klør. Jeg gider faktisk godt lide bolts. Så kommer den der mor. Ej, er den da ikke død endnu? Du har sat timeren til, ikke?
Ja. Mm. Du har sat timeren til, ikke? Jo, faktisk. Det havde jeg faktisk. Godt. Det er kraftigt med godt. Work-light. Hvad fanden du fortøjer de der bukser? Væk med dem. Fuck, man ligger også en 2 lever action. Adrenalin. Han bare løb hele tiden. Fuck, get hyper. Oh yeah. Og når man er hyper, kæver, så skal man også have sådan en her. Get over here. Hvad er det? Det får du set lige om 2 sekunder. Fuck. Øj, fuck, prøv lige at se, hvordan den landte. Hvordan landte den? Den står op. Gør den ikke på min skærm. Fuck. Det gør den med mig. Og en kane. Det kan vi lave duct tape i. Ja. Hey, Brent. Er det ikke noget med, hvis man tager noget moldy? Eller moldy, Slugs. eller... Du kan også bruge slugs til, i stedet for, eller i stedet for buckshots. Ja? Kan man igen lige godt bruge slugs til... Jo, det gør jeg. Jeg bruger skal du have nogle? slugs. Vil du have dem? Ja. Jeg ligger her på den her brandhænd. Just der ligger flere slugs herinde. Hvad slags? Ja. Det er batterier. Er der slugs her? Det er vist noget med slugs, de er mere værdifulde eller sådan noget lort. Jeg så faktisk engang, hvordan du lavede slugs og buckshots. Jeg kan bare ikke huske det. Jeg tror det er noget med, at du tager shells, og så tager du nogle... prøv at se det her vand. Jeg skal nok forklare det lige om lidt. Det her vand, ikke? Prøv at tage den her. Og så sæt den der sammen med. Sæt de to sammen. Og så på en bottle of water. Får du fresh water. Oh yeah. Men det har jeg faktisk brug for. Jeg håber ikke, du drikker det lige nu. Nej. Og hvad skal det sige, om der er mad her? Nå, men det jeg vil sige, det var, at... hvad var det, jeg ville sige? Hold kæft, det er godt gået af mig. Ja, ikke? Og du har... Så er der ikke tid på det. Bare 2 sekunder til at sige det. Ja, det er så slut. Du kan godt lige nå at sige det. Men jeg kan ikke huske det. Okay, håber du henne? Jeg er herhenne i det sidste hus. Ja. Der var crappy shit over here. Nå. Skal I Det sige siger farvel? Okay, så er det mig, der skal slutte den af. Tak fordi I gad at se med, og ja, I må like, subscribe, dele og vink. Ja. Så vi ses. Hej hej.